Mor kommer med i en ønsket position for ham. Stadig Emre Mor udfordrer der. Det er godt af Emre Mor. Stadig Emre Mor! Emre Mor viser hele potentialet. Er det fantastisk! En kongekasse! Kommer alt for sent der. Får de sig ikke gældende. Emre Mor driver ned mod. Vi får målet ud med. Hold op! Det er det venstre ben, vi har snakket om, og det er fremragende. We're never gonna get.